Nå, Mads, har du fået lidt... Selvfølgelig skal stadigvæk ikke tage flere af det. Nå, Mads, jeg har været ude og købe noget til dig. Du kan godt se, at det er faktisk det der. Men der er ikke rigtig noget inde i, så jeg tænker, at måske til at spise. Altså, må jeg godt stille dig et spørgsmål? Ja, det må du da gerne. Hvorfor er det så grimt? Hvad? Hvorfor er det så grimt? Det ved jeg ikke. Din mor, jeg kommer bare til din mor. Mads, hvorfor er du ked af det? Det ved jeg ikke. Okay, Mads er ked af det, fordi han kan ikke lide, når der er andre, der kommer og snakker med ham. Men du har jo stadigvæk din Faxi Kondi. Skal du ikke spise den færdig? Hey, kan du egentlig godt lide Magnus? Nej. Ja, det er så dumt. Kan du fortælle nogle sjove jokes? Hvorfor er det så grimt? Det ved jeg ikke. Hvorfor er det så dumt? Det ved jeg heller ikke. Hvorfor er du så fucking grim og fed og ej, det er lige faktisk lidt dammeren. Den er sukkerfri. Var lidt god. Spiser du den ikke? Hey, Mads, hvad helt makrels nye fiskebøger? Hvad? Makrels nye fiskebøger er godt for helvede. Hvad helt helvede efter? Det er fandme McDonald's fiskebøger. Nå, det er McDonald's Ja. fiskeburger. For helvede, så hørte jeg efter det, de siger. Cheeseburger. Nej. Fiskeburger. Ja! Det er makrel. Nej. Det er brutter. Nej. Det er faktisk simpelthen, Din mor. en tunefisk. Det er din mor. Nå. Like, abonner, kommenter. Hvor lang tid har du taget? Jeg har taget 2 minutter. Nej, Like, abonner, kommenter. Så må I have det, som I ser ud.